om dyrene har det. Hvis dyrene de trives, så går de sådan stille og roligt rundt og sådan nogle løver, så er de ikke så aggressive, kan de have det godt. Det er det samme med tigerne. Og naberne, så leger de meget, så de har det godt. Hvordan kan man vide det på skildpadderne? De er jo meget rolige. Ja, det er sådan, det er noget dyrepasser ligesom kan se, altså om de er vant til at gå og se på dyrene hver dag. Jeg er ikke dyrepasser, jeg er i den tekniske afdeling. Men de dyrepasser, som passer dyrene, de er vant til at se dyrene hver dag, og de ved, hvordan at de reagerer på mange ting. Og tjekker dem af med om de nu spiser deres mad, for eksempel. Nu også, det kan man så også. Hvis de spiser noget, så er det jo fordi, at de ikke har det godt. Synes du, det er synd, at vi holder dyrene sådan indespærret? Der er mange måder at holde dyrene indespærret på. Nu her, der holder vi jo i Olsen, prøver vi at holde dyrene på den måde, at det er på dyrenes præmisser, at det hele det er her. Og gøre det så naturligt for dem at være her som muligt. Altså som de nu vil reagere ude i naturen. Det er jo det, at man blandt andet så en gang med de der tigerunger, der døde her, ikke? At vi mennesker gik ikke ind og tog dyrene, altså ungerne for ligesom, jamen de skulle overleve, ikke? Men du kunne selv passe sine unger. Så det var så derfor, det gik galt, at de døde, ikke? Sådan er det. Jamen, det vi har set ude i naturen også. Ja. Ikke? Så vil hun også have mistet dem højst sandsynligt i hvert fald. Og derfor er det, at vi vil sige, men her i skolen, der skal det på dyrenes præmisser, hvor man ligesom hører fra andre steder. Men der kan man godt tage for eksempel ungerne ind, og så daske dem op. Ja. Og hjælpen er at det bliver nogle gode dyr. Tusind tak, fordi man måtte stå spørgsmål. Har du slukket?